Velkommen til Københavnerliv, kulturkanalen, der guider københavnerne igennem byens mange kulturtilbud. Få inspiration til nye smagsoplevelser, kom med bag facaden på de seneste teaterforestillinger og med forrest i køen, når nye butikker åbner. Lad dig inspirere af kunst, film og foredrag. Københavnerliv giver dig det hele. Men den korte version af den lange historie er, at det er gamle Monsieur François Petitgat, som åbnede butikken her i 1857, den 23. april. Han var kommet hertil fra Frankrig et par år forinden og havde arbejdet som svend hos en hattemager om i Gothersgade. Og så åbnede han sit eget sted. Og det er det her, det er hans butiksinteriør, vi står med, så vi har stadigvæk et 1857 butiksinteriør. Og han var tydeligvis en mand, som var rodet ud i borgervæbning og alt muligt andet godt, selvom han var fransk statsborger. Men han har været dygtig, og vi kan se i nogle af de gamle høje hatte, som vi har på det, vi kalder museet, at han flere gange har vundet sølvmedaljer til verdensudstillinger. Og som nogen siger, man vinder ikke en sølvmedalje, man taber en guld. Og det er selvfølgelig lidt hovski-snovski. Så han har utvivlsomt været en meget glad mand, da han i år 1900 fik sin guldmedalje på verdensudstillingen i Paris. Og det er dokumentet, der hænger oppe over hans portræt. Interiøret er mestendels fra 1857. Historien siger, og det har vi ikke fundet dokumentation for, men at gulvet, vi står på, blev lagt her i 1931. Og det samme gælder de to diske. Det påstås også at være kommet i 31. Kasseapparatet kom i 1898 sammen med blyindfattede vinduer i mose. Altså igen, det er så gammelt, og ja, det er et rart lokale at være inde i, fordi det fremstår som et museum, men det er ikke mere museum, end at det er altså en forretning, som vi lever af, konen og jeg. 19 dage før butikken her åbnede, der begyndte Borsellino i Italien at producere hatte. Ingen af parterne kendte til hinanden, er der noget, der tyder på. Men når det er sagt, så er forretningen her også en af Borsellinos ældste kunder. Og det er altså lidt hyggeligt at have et skæbnefællesskab med, hvad vi betragter som den bedste producent i verden til at lave de her helt urimelig lækre ting. Og det gør de stadigvæk. De er knalddygtige. Så det vi sælger, det er hovedbeklædning. Så det er caps, det er eight pieces, det er hatte af enhver art, bowlerhatte, høje hatte. Og så kan vi lidt stokke og lidt hasterklæder og lidt andre ting, så det er ikke kun hovedbeklædning, men det er det primære. Og det er nu 9 år siden, at vi overtog butikken fra den forrige ejer, og det har været rumpehyggeligt at få lov at køre sådan et stykke historie. Bare for at tage nogle af de helt klassiske typer, så er det jo lidt sjovt, at her i landet og i Norge, der taler vi meget om en sixpence, og så er der almindelig uenighed om, hvad er en sixpence. Dette her er en eight piece, lavet af 8 stykker. Og en flat cap, som ham jeg har her, er en anden type hovedbeklædning. Og nogle danskere vil sige, at dette er en sixpence, andre vil sige, at dette er en sixpence. Og begge dele er lige rigtige eller lige forkerte. Det er ikke så vigtigt, hvad det hedder. Det er vigtigt, at man får det, man har lyst til. Og så kan vi jo godt lide at have noget af det, som alle de andre ikke har. Typer af hatte. Ikke fordi de er så unikke, men de er dejlige. Dette er en fedora fra et tysk selskab, der hedder Meiser. De er også gamle. De har været i denne branche siden år 1800, så det er nok en af de ældste af deres slags, og de er knalddygtige. Endelig så er der Borsellino, som er kongen over dem alle sammen, som laver virkelig lækre ting. Lette og tynde og dejlige. Nogle af dem er endda så tynde, så de kan tåle at blive krammet, hvad man ikke bare skal gøre med fremmede menneskers hatte, men der er visse, der kan tåle det. Af og til, for ikke at sige næsten dagligt, bliver vi spurgt, har I også hatte til kvinder? Og svaret er, ja, det har vi. Sådan at forstå, at kvinder ser gennemgående ret godt ud i herrehat. Så vi har mange kvinder, som ender med at spacere herfra iført en herrehat eller en cap, fordi gennemgående er den ikke mere herre eller dame, end at den fungerer.
Rent produktionsteknisk, så gør vi, hvad vi kan for at få hovedbeklædning fra virksomheder, vi har besøgt. Så det er primært Belgien, Italien, Tyskland, Irland. Der er en del i Sverige. Der er en del svenske producenter, som også har lidt kørende i Estland. Der er en tysk producent, der har noget i Slovakiet. Vi vil gennemgående gerne se, hvor det kommer fra. Vi kan ikke lide ideen om børnearbejde og sweatshops og skumle steder. Og så ved jeg godt, at vi kan tage diskussionen om, på den måde, så kan børn bidrage til familiens ophold. Ja, men uden at rode os ud i det spor, vi kan godt lide, at vi ved, hvor det kommer fra, at vi har mødt de mennesker, der producerer dem og laver dem. Det er jo kun 50 år siden, godt og vel, mener jeg, at Købmagergade blev til gågade. Og i gamle dage, der var det de pæne butikker, der lå et par trin oppe af trappen, fuldstændig som denne her gør det, og frit til glas i Kompagnistræde og visse andre. Så kunne man bruge kældrene til kul og koks og til rulleforretninger og hvad man ellers havde, fordi man ville gerne fri af det søle, der lå i gaderne. Der var jo heste. Der var et leben og et støjniveau, vi andre næppe kan forestille os, men der har været alarm. Den høje hat har jo altid været den ikoniske sådan, statlige herres. Ja, det var et showstykke at have sådan en. Bowlerhatten har også en del år på banen, og vil nok også kunne komme med som oprindelig en ridehjelm. Der har også været caps, og de har typisk været bredere. Og det, man skal huske på, det er, at for 200 år siden, verden generelt var ikke velhavende på samme måde, som man havde sin frakke og sine sko og sine støvler, og hvis man var heldig, et ur og sin cap. Man havde ikke flere, man kunne ikke på samme måde, medmindre man var ved muffen, bare vælge at have forskellige farver, forskellige funktioner. Man havde det, man nogle gange havde. Men når det er sagt, så en herre gik jo ikke på gaden uden en hat. Man havde noget på sit hoved, når man gik ud. Historien er jo stadigvæk, at skorstensfejerne kalder tit deres høje hat for deres hovedkontor. Og der kunne man jo have papir og penge og alt muligt andet oppe, så det ikke blev snavset. Og samtidig var det jo meget godt med den høje hat, fordi at færdes på lofter, hvor der ikke var lys. Igen, i dag er vi vant til, at vi har lamper i alt. Men at slå hovedet ind i hanebånd og spær og andet, det gør ondt. Og så er det altså smartere, at man får et slag på sin hat, og så er det ikke værre end det. Så det er hovedkontoret. Og så er det rigtigt, at den type hovedbeklædning, der hedder en newsboy, og jeg skal nok vise en om et øjeblik, den er så stor, så nogle af de her gode historier, skrøner, især fra Irland, er netop den, at når man havde fået udbetalt sine penge og gik på pop og vidste, at man nok faldt i søvn, så kunne det være rigtig smart at kunne rulle sine penge og sin tobakspung ind og lægge op i sin cap, før man faldt i søvn. Fordi det er sindssygt svært at få stjålet et stykke hovedbeklædning af hovedet på en person, der sover. Især hvis vedkommende læner sig op ad væggen. Så. Det her, det er en newsboy. Det er nogle, vi får produceret i Irland. Så det er vævet i Irland, det er syet i Irland, og det er rystende irsk. Og så var det, at man kunne herude i, hvor man ellers bruger den her del til at dække det øre, som bliver koldt og vådt, når det regner og blæser. Man kan også køre over på den anden side. Men i hvert fald, så kunne man, inden man dejsede, så lagde man sin penge og sin tobak herind, og tog den på, du lut, og så kunne man sidde og sove med hovedet op ad væggen, og der lå det nogenlunde sikkert, til man skulle hjem. Så det er virkelig et stykke klassisk hovedbeklædning, der har set sådan ud uendelig længe. Jeg skal ikke sætte tid på, men det er en gammel dreng. Ikke? Det vigtige er, at man finder det, der passer til den enkelte person. Mængden af hår, størrelsen af hovedet, størrelsen af briller. Der er mange ting at tage højde for. Og nok så vigtigt, så er der problematikken med hovedstørrelser. Fordi de fleste kan deres skostørrelse. Det er ikke alle, der kan deres hovedstørrelse. Og selvom de kunne, oplever vi meget hyppigt, at der er en del slinger, som man kan sagtens lægge og køre plus minus en, plus minus halvanden, sommetider mere på størrelsen. Og det er sådan set den væsentligste årsag til, at vi ikke har nogen som helst form for netbutik, fordi der er for stor risiko for, at størrelsen er forkert, pasformen er forkert, eller det ser bare ikke så godt ud, som vedkommende havde forestillet sig, fordi vi ikke kan få lov at vejlede, og det vil vi så gerne. Der kører det fra børn i klapvogn, til børn, der kan kravle ud af en klapvogn,
Og i den anden ende af spektret, der er der ældre mennesker, der er gangbesværede, som ikke kan komme ind i butikken. Og dem vil vi typisk servicere ude på gaden, så godt vi kan med et håndspejl og vejledning på samme sæt. Fordi det er det, vi gør. Vi vejleder således, at det stykke hovedbeklædning, der ser godt ud på en person, ikke nødvendigvis også gør det på en anden. Så det her er, hvad vi normalt kalder for butikkens signaturkap. Så nu har vi opnået en tilstand, hvor det her stykke stof bliver vævet kun hertil, sendt ned til Dublin, som tidligere nævnt, og lavet til caps. Og kommentaren til en kunde, der køber denne her for første gang, er, at den er klausuleret. Så hvis man møder en anden person, der har den på et sted ude i verden, og de er efterhånden kommet langt, så skal man lige huske at hilse. Fordi hvis ikke andet, så har man da det til fælles med den anden person. Og lige pludselig kan man jo måske få mødt en ny legekammerat, eller få spurgt, hvorfra kører bussen til sådan og sådan, eller hvor er den bedste kaffebar, eller hvad man nu har. Fordi man har en fælles ting. Så det er også en af dem. Og dem har vi altså efterhånden nogle stykker af, hvor de er kun lavet herindtil. Og det er rigtig hyggeligt i en verden, der bliver mere og mere standardiseret, hvor vi har de samme butikker, ligegyldigt hvilken by vi rejser til. Det er italienske Borsalino en gang til. Og de er altså bare særligt dygtige til at finde på at lave, jeg ikke sige vilde farver, men de kan det der, de andre ikke kan. Så helt ned til at lave en hat, hvor stormlinen har tone i tone, så den bliver en del af, hvordan sådan en hat ser ud. Og så er den jo super smart, at man kan sætte den fast på sit overtøj, hvis man skal ud i blæsevejr, så kommer ens hat aldrig nogensinde til at flyve bort. Den kan stadigvæk flyve af, men ikke bort. Og når den så skal tages af, så lægger man stormlinen tilbage, hvor den kom fra, og så har man den samme pæne hat som for et øjeblik siden. Det er virkelig et stykke dejlig hovedbeklædning. Er den her en gammel kasseapparat? Det er lige nøjagtigt den. Den kom i 1898. Og det er sådan en maskine fra fortiden, og den virker stadigvæk, og det er et fantastisk apparat. Så får du også lov at høre en lyd fra fortiden, undskyld. Så den spiller stadig. Og der kommer en del kunder, som fortæller, ja, sådan en arbejde jeg med en gang, og jeg stod i en isenkrammerforretning, eller hvad man nu har stået i. Fordi de var jo overalt, og i dag er de hugget op, og ja, blevet til noget andet af metal. Lokalet er fredet. Alting skal godkendes hos Kulturstyrelsen, hvis noget skal laves om, hvis det vel at mærke er nagelfast. Og således har vi jo god grund til at passe godt på det. Og synes også, at huset har en ejer, der passer godt på ejendommen, fordi det er jo også vigtigt, at han, i det tilfælde er det en han, forstår, hvad det er for et stykke kultur, og hvordan det skal passes, så det ikke forfalder. Det skal være her til eftertiden. Så er der så noget som det her, som jo er fuldstændig klassisk. Det er det, der hedder en Homburg fra, ja, der er en by i Tyskland, der hedder Homburg. Egentlig er det her en jagthat. Og amerikanerne vil typisk kalde det for en senator hat, for der var en del amerikanske senatorer, der besøgte Europa i mellemkrigsårene, og så skulle de have dem her med hjem, og så dannede det skole lidt på samme måde som Panama-hatten. Først kom til at hedde en Panama-hat, da man byggede Panama-kanalen, og egentlig ikke har alverden i øvrigt at gøre med Panama som land. Men sådan er det jo tit, at det er først, når man selv opdager det, at man finder ud af, at hov, det, der var noget, ikke? Og så er der en producent, der fik den, synes vi, lidt uartige idé, at man kunne tage og lave en Homburg som en virkelig statsmandshat, og så gøre den som en Panama-hat. Så det er lidt med et blink i øjet, tror jeg, vil kalde det. Det er længe siden, at en kunde stod og mumlede, at jamen, har I dem kun i sort og i grå? Altså, grå har vi altid, fordi grå fungerer her i landet. Men når det er sagt, så er det også tydeligt, at publikum efterhånden i langt højere grad tør farver. At vi ikke er helt så bange for farver, som vi måske var for 5-8 år siden. Hvor vi før havde fat i dem, der hedder 8 pieces, så er vi nu omme i den kategori, der hedder flat caps. Og de er lige nøjagtigt flade. Og de findes også lidt som 8 pieces i forskellige bredder. Gennemgående er flat caps smallere end 8 pieces. Men det er ikke så farligt. Vi skal igen tilbage til, det vigtige er, at man finder det,
der passer til den enkelte person. Mængden af hår, størrelsen af hovedet, størrelsen af briller. Der er mange ting at tage højde for. Det vi har her, det er, hvor vi før havde fat i den type hat, der hedder en fedora. Så er det her en form på en hat, der hedder en trilby, T-R-I-L-B-Y. Og det her er så en trilby lavet som Panama-hat, så fra Ecuador, håndflettet og i pandefiber. Og så nogle findes også som filthatte. Sådan her. Lille hyggelig hat. Ret lækker farve. Og kan også tåle at blive lidt kvaset. Altså primært vil jeg jo anbefale at besøge butikken, hvis man er nået til den erkendelse, at man skal bruge noget hovedbeklædning, eller at man skal bruge noget mere hovedbeklædning, eller samtidig er det jo også at få afklaret, kan det her fungere, dur jeg med noget på mit hoved? Og i sidste tilfælde vil jeg sige, at det er vigtigt, at man møder med et åbent sind. Fordi undervejs, det er lidt ligesom at købe et par briller, der vil være noget, hvor man tænker, nej, det går ikke. Men både min kone Bess og jeg vil kunne hjælpe kunden igennem til noget, som vi synes er pænt. Om vedkommende sig selv synes, det er pænt, det kan vi jo ikke afgøre. Men vi kan vejlede efter bedste evne, fordi vi gennemgående betragter kunderne herfra som værende ambassadører for butikken. Vi skal ikke sende nogen ud, hvor vi tænker, nej, det ser jo forkert ud. Vi skal sende nogen herfra, hvor vi tænker, det var vel nok en flot løsning, der gik ud af døren der. Fordi så føles det godt for personen.